Hej, mit navn det er Bo Hansen. Jeg er borgmesterkandidat for Socialdemokraterne i Svendborg. Socialdemokraterne de går til valg på tre særlige mærkesager. Den første den handler om unge og uddannelse. I Svendborg har vi 192 unge mennesker uden en regulær læreplads. Og derfor vil vi gerne gøre en særlig indsats for, at vi får endnu flere unge ud på vores virksomheder. Derfor har vi tilbudt vores virksomheder en gensidig aftale. Den indbefatter, at kommunen skal reducere vores byggesagsgebyr, hvorimod at virksomhederne skal tage flere unge i lære. Det synes vi er en win-win-aftale for alle parter. Den anden mærkesag den handler om vores anlægsbudget. Vi vil arbejde hårdt for at investere flere penge i vores folkeskole og i vores ældrecenter. Og så den sidste mærkesag, som vi går til valg på, den handler om Svendborgs turismepotentiale. Vi tror på, at rigtig mange mennesker udefra ser det særlige ved Svendborg. Det handler om det maritime, vores natur og vores kultur. Det vil vi gerne løfte i vores markedsføring, og så er vi sikre på, at det vil generere endnu flere arbejdspladser.